Se Martins Klam til det samme. Jeff Buckley. Audio Slave. Audio Slave. Så er vi på vej, og vi ved ikke hvorfor. Vi har ikke en anelse om, hvor vi skal. Det eneste, vi ved, det er, at der er et skib, der sejler ind i Storben. Jeg ser min bil, der skal vurderes. Og som man siger, Rønnes, så er det kraftedeme en sprint. Den sprint, den kan give nogle penge. Det er helt sikkert. Og hvis vi ser ind i, så ligger der jakker. Og det er et dæk. Så baglygten fungerer. Og det er der, ja. Det er en nummerplade. Og derpå, der står vi, hvis der vi har blindeserier, så er det TB31421. TB31421. Ja. Har du nogen kommentar til... det overfald på Thomas Elmi? Var dig, der smadrede op til flere nøgte pæle i Aspen Toft? Jeg har ingen kommentar. Jeg har ingen kommentar. Var det dig, der var? Var du inde i havning? Ah, shit! Skal du ikke dø?